Yes, velkommen tilbage. Lad os prøve at lave en eller anden form for video om klimaforandringer i Sydøstasien. Så var der en anden god artikel om klimaforandringer i Indien. Der har været sådan en kæmpe hedebølge i år 2022 for to år siden. I Indien og Pakistan har der været sådan en kæmpe, kæmpe rekordstor hedebølge. Og der er allerede sygt varmt nu mange steder i Afrika, og i Sydøstasien er der allerede rekordvarmt igen, eller nu, så det kan faktisk være, at der er allerede og kæmpe hedebølge på vej igen. Jeg kan godt se, når der kommer sådan en hedebølge der på anden tredje år, jamen så når de altså ikke at komme så over det. Det svarer til, at der kommer sådan en coronavirus-pandemi en gang med 5. år eller sådan. Så når der rammer sådan en hedebølge-katastrofe, hver anden tredje år, jamen så larmer det jo deres befolkning og sådan ting. Så at udløse op fødevarekris, globale fødevarekris. Jeg tror også, at Indien de lavede eksportforbud på madvarme i 2022. Så jeg skal også læse, men jeg har 150 ting åbent nu. Klimaforandringer i Indien. Lad os lige rykke den herned. Så Indien er jo sårbar for klimaforandringer, fordi der er simpelthen så mange fattige. Der er jo 1.400 millioner mennesker i Indien. Og de lever af landbrug, mange af dem jo. Så Indien er jo sårbar på klimaforandringer på den måde, fordi der er så mange fattige, plus de lever af deres landbrug. De bruger deres floder, bortset fra de bruger deres floder som kloakløb, men de bruger også deres floder til at vande deres marker og til drikkevand til deres byer og sådan. Så de bruger deres store floder til alting, både altså den Yamuna-flod her, der løber nord fra deres store by New Delhi, og Delhi, den her Yamuna her. Den får 80% af deres forurening, for der er 22 km, den løber igennem Delhi. Den får den så 80% af den forurening, den flod. Det er den, der løber igennem Delhi her. Alt det der 10 millioner mennesker, der bor her, 10-15 millioner mennesker. Der rører kloakvandet fra deres toiletter, direkte deres industri og deres køkkener, restauranter og alle mulige ulækkert rødden vand, løber direkte ud i floden. Og med bomelomi og alt muligt, altså på kloak fra deres toiletvand. Toiletvand løber ud der, og så bruger de jo det dejlige vand til deres lidt sydpå. Her er der nogle marker, så tager de det dejlige vand der fra Delhi til at pumpe op til deres marker der. Alt muligt flodvand med bomelomi og alt muligt dejlige ting og kemikalier. Bruger de til at dyrke tomater og alle mulige dejlige ting, og så de skyller vandet også. Skyller de også deres grøntsager i sådan noget forurenet flodvand. Og så kører de det op på markedet, op i Delhi, og sælger det til restauranter og sådan noget, som serverer det for turister. Så skyller de det lige en ekstra gang af med noget forurenet vand på deres vandhane og sådan noget. Og så kommer John Depp, og så får man turisterne dårlig mave. Så får de dårlig mave, de der turister, af en eller anden mærkelig grund. Så det er den der Yamuna-flod, så de bruger både som vand til drikkevand og kloakløb. Og til at skylle grøntsager og det hele der. Så de ødelægger jo selv deres flod, de ødelægger jo selv deres miljø jo. Indien, de bruger deres floder som kloak og også til deres industri. De får lov til at lede direkte urenset spildevand på industrien. Det putter de bare ud deres floder. Så det kunne de jo så lave nogle, og så bruger de jo så kulkraftværker. De har jo så hundredvis af sådan nogle kæmpe kulkraftværker. Kul er jo aller det, der forurener allermest. Bruger de kul, de har en kæmpe kulindustri i Indien, hvor de udvinder kul til
Også Turkey, Indien. Den må vi nok også lige læse. Men altså, må jeg blive ikke blive ved med, fordi min computer er ved at eksplodere. Turkey, Indien. Så må lige læse det der. Det er nogen, jeg skal læse nogle af de der. Så de bruger så en masse af det aller værste. De bruger kul. Millioner tons kul til at fyre deres kulkraftværker. Det betyder så, jamen, så bliver deres endnu mere luft bliver forurenet over Indien. Og altså, Delhi. Delhi er en af verdens mest forurenede byer med deres smog. Der ligger sådan helt gult på nogle tidspunkter. Jeg tror omkring monsunregn, der er sådan helt gult. Jeg har Delhi åben her. Delhi er en af de mest forurenede store byer i verden med luftforurening, hedder det på dansk. Jeg kan faktisk lave en dansk video også om miljø af Delhi. Så der er sådan helt gul, der er smog og varmt, sådan der ser det ud. Sådan ser der så sådan helt gul smogtog, og det er også fordi de brænder deres marker af alle de der 10.000 vis af marker, de har omkring flere 100.000 marker, eller 10.000 vis af marker rundt omkring Delhi. Det futter de bare af. Når de har høstet sådan noget, så brænder den, og der ligger en masse marker her. Ude på Delhi ligger der landbrugsområdet. Som her for eksempel, så futter de bare markerne ind, når de er færdige med at høste sådan. Sætter de i alle deres 10.000 vis af marker. Og så er det der røg, det driver jo ind over og deler med hvilken vindretning er. Så alle de her marker her. Du er på hvad de laver, hvis de dyrker korn og sådan ting. Der har nogle vandkanaler også. Men de der kanaler bruger de altså også til kloakløb. På deres byer og sådan noget, de lader deres ja, toiletvand direkte ud og sådan noget. For alle de der byer, der ligger her, på sådan en by, der ligger der, der putter de alt deres vand på deres toiletter og sådan noget, bliver bare lidt direkte ud på der for eksempel. Og det er der jo hundredvis af sådan nogle byer. Og det der vand tager de så igen til deres marker så. Som det gør de, fordi de er fattige. Så der er 10.000 vis af marker sådan tæt på Delhi, der vindene brænder alle de der, brænder deres marker af om efteråret og sådan noget, så blæser det ind over Delhi. Jeg ved ikke engang om det er Delhi det her. Der er simpelthen, der bor 16 millioner mennesker. Det kan godt være, at det er Delhi, men så skal jeg zoome ud. Det tror jeg, det er. Jo, det er Delhi, men det er jo delt op i to. New Delhi og deres hovedstad. Det her, det er New Delhi måske. Og så ligger Delhi på den anden side. Du kan også se, der er så meget kloakvand, sådan nogle af de der 10 millioner mennesker, jeg skal på toilettet hver dag. Nej, der ligger lufthavn her, den er der jeg kigger på. Nej, det er en helt anden lufthavn. Nej, det er nok den lufthavn, der var sådan lukket. Og de bruger til privatjets. Og de bruger den som militær lufthavn og privatjets. Og læs, der holder nogle sådan nogle militære transportfly som Hercules. Hercules transportfly, og så bruger de til helikopter og privatjets til de der rige. Og der er også helikopter her. Det er nok militærs helikopter. Og der er en privatjet her, det er en rigmand, der har en anden. Og det ligner nu mere sådan en airline-agtigt. Nej, der er også terminaler herinde. Så der er sådan nogle Globemaster,
transportfly. Se hvor den der skal hen af. India Defense Research and Development Force, sådan en indisk forsvars. En gammel Airbus 321. En forsvarsforsknings- og et eller andet fly. Så det er sådan lidt militært. Så der bor rigtig mange mennesker her. Så vi laver en, vil jeg prøve at lave en video om klimaforandringer i Indien. Så det kommer så til at påvirke altså 1.400 millioner mennesker, der skal have mad hver dag, kommer til at påvirke deres landbrug. At deres landbrugsland bliver mindre, fordi der er også ørkenspredning og tørker og sådan ting. Og så endnu mere efterspørgsel på vand, plus deres grundvandsspejl falder og sådan noget. Deres floder tørrer ud. De op nordpå Himalaya og sådan noget. Så vand, altså is skal jo kun smelte en gang. Så når sådan en glacier er smeltet, for eksempel den der Yamuna-flod her, som løber igennem Delhi, den der Yamuna-flod kommer jo op fra den der Yamuna her. Det løber gennem den, de bruger som kloakløb. Den hedder Yamuna, den flod, den kommer 400 km nord fra Delhi, kommer op i Yamuna River her. Den får 80% af sin forurening på de 22 km. 22 km, den løber gennem Delhi her. Der står Yamuna hedder den. Det er en hellig flod i Indien, ligesom Ganges. Men de der 22 km ud af de der 1.500, der får den 80% af forurening. For alt det der bummelumvand, for alle deres byer, deres toiletter og sådan noget, skyller de herude den store kloak her. Så det vand kommer jo op fra Himalaya-bjergene, fra gletsjer og sne og sådan noget, og is skal jo kun smelte en gang. Så når de der gletsjer er smeltet en gang, jamen så kommer der ikke mere vand. Så tørrer de der, og der er jo så landbrug, masser af landbrug, 100.000 af marker. Alle de der grønne, det er sådan en masse grønne firkanter. 100.000 af sådan nogle marker her. Flere 100.000 af sådan nogle små firkantede marker her. Som de bruger vand til, skal have vand til hele tiden. Og det tager de så på grundvand og floder og sådan. Men altså på grund af klimaforandring, så kommer der så mindre vand ned fra himlen. Og når de der gletsjer op fra Himalaya smelter dem, så kommer der ikke så meget vand den her vej, jo. Så er nødt til at zoome. Min computer har det ikke så godt, fordi den har været tændt flere måneder, så. Nej, du kan se, de løber dernede fra Himalaya. Man kan se, de løber ned der. Det her, det er måske Gangesfloden. De løber ned fra Himalaya her. De løber derinde i bjergdalene. De der forskellige floder, så løber de her ned. Kommer herop fra Himalaya, der kommer fra alt det der gletsjer, smeltevand herop. Og det der, det bliver jo mindre og mindre med tiden, smelter det jo. Men det smelter så ikke den vej, fordi det er sådan noget tibetansk højland, som ligger i 2-3 km højt. Det er sådan noget, altså de overflader på det her ligger nærmest 3 km højt. Så det er sådan noget højlandagtigt. Tibetanske højland, jeg tror det er Kina har taget det. Kina har jo besat Tibet på en eller anden måde, tror jeg. Så det er vist del af Kina. Nej, Tibet er en del af Kina, så alle de der floder der, de løber så ned her, ned mod lavlandet, ned i Indien. Så
Så den der er Yamuna-floden løber ud her, og så også det der kunne være Ganges-floden måske. Den der flod her er muligvis Ganges. Nu kan jeg ikke læse hende, det kunne være Ganges-floden, som jeg ikke har læst om endnu. Jo, det er Ganges, den der. Den bruger de altså også som kloakløb. Men den løber så ikke igennem Delhi, den er nok så lidt renere. Så de bruger de her floder som vand til deres landbrugsområde. Men den der Yamuna og Ganges flod, de løber sammen. Et eller andet sted sydpå her løber de sammen. Et sted, som er også heldigt for hinduerne, de løber sammen. Yamuna og Ganges løber sammen. Et eller andet sted, det kunne være hernede, ikke? Jeg kan ikke være, altså, der er så stor, jeg er nødt til at zoome ud, fordi jeg kan ikke se noget. Det er så. Se, det er jo så den der Yamuna. Nej, det er dejligt, det løber dernede. Gange Yamuna, og så løber dernede Ganges. Så løber de sammen med et eller andet Yamuna, jeg kan ikke se den nu, fordi der, så løber den et eller andet der. Der er også noget mere flod, men der er mange flere floder her. Der er også kæmpe flod her. En anden kæmpe flod, som hedder noget andet, som jeg ikke har læst om endnu. Der også kommer på Himalaya. Som jeg ved ikke, hvad den hedder. Kæmpe står på hindusprog. Det er også Ganges måske. Nej, det tror jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tid til at sidde og kigge på det. Nej, den hedder det her Nali. D-H-N-A. Det her Nali. Det er ikke sikkert, floden hedder det. Så det er sådan en flod, når der er monsunregn, at den bliver jo meget bredere. Det er derfor, der er sådan en kæmpe, den er så bred. Så de bruger det her vand til deres landbrug. Nej, den hedder Gihak, jeg kan ikke udtale sådan noget. G-H-A-G, Gihak. Der står Gihak Hara. Gehakhara River, så jeg har altså aldrig hørt om den flod. Så der er sådan en kæmpe flod der, jeg aldrig har hørt om. En af verdens største floder der. Så hvor den løber hen, det ved jeg ikke. Den løber ned mod Bangladesh måske. Så du kan godt se, hvad der sker, når de der floder tørrer ud. Og der er så en anden kæmpe flod her. Og så er der en masse floder. De kommer, alt det der vand kommer altså op på Himalaya, alle de der floder her. Du kan godt regne ud, hvad der sker, når det tørrer ud. Så kommer der altså ikke så meget vand den her vej, så tørrer det hele ud, jo. Der er noget andet vand, der kommer her et andet sted fra, og der er nok løbet noget andet ned her. Så men det er så stort, jeg kan ikke se, hvor vi er henne. Så der er i hvert fald en masse vand heroppe. Der er en masse floder, der løber der, kæmpe floder, der løber her. Så jeg ved ikke, hvordan flod hedder. Jeg ved ikke, det må jeg kigge på en anden dag. Jeg ved ikke, hvad den hedder. Og den hedder Ganges. Det er Ganges-floden. Det hedder Ganges-floden.
sommerpålæg. Jeg har ikke læst om Gangesfloden endnu, men det kan man Microsoft Flight Simulator kan man så tage en flyvetur og følge Gangesfloden. Så der er mange floder her, nu ved jeg ikke engang, hvor jeg er henne. Så der er så meget vand omkring her. Dhaka, så er vi altså omkring Bangladesh snart. Det hedder så noget helt andet nu. Padma River. Men det går op, den der Gangesflod løber ud i Padma River, og den løber så ud hernede i Bangladesh. Det der kæmpe floddelta nede ved Bangladesh. Nej, det der, det er Bangladesh, det her. Dhaka, Bangladesh, og der er sådan en kæmpe floddelta hernede. Det er så den der Padma-flod. Det er sådan en, det må jeg så læse. En anden, der er nogle kæmpe floder, der løber ud her. Muligvis Gangesfloden løber ud i den der flod hernede. Og alt det vand kommer altså op. Alt det der vand her kommer fra Himalaya-bjergene. Det er muligvis Gangesfloden, der løber her. Den her flod er muligvis Gangesfloden. Som jeg er ikke sikker. Det må det være, fordi vi er i New Delhi er her. New Delhi er der, og der har vi Yamuna og så Gangesfloden, så der er Gangesfloden. Det der er muligvis Gangesfloden, men det der vand kommer op fra Himalaya-bjergene. Og når det der sne og gletsjer engang er smeltet heroppe, jamen, så kommer der altså ikke mere vand den her vej. Når alt det der smeltet her, så alt det der med vand, der er kommet flere tusind år, der er løbet ned her, alle de der floder løber ned mod Bengalske Bugt her. Det hedder den Bengalske Bugt. Der er sådan en kæmpe floddelta. Alt det der, det kalder man flodsegmenter. Det er sådan nogle ting og sager på floden. Det er der, hvor det er sådan helt blåt her. Jeg tror også, man kalder det mangrove. Og det er sådan en blanding af saltvand og ferskvand, mangrove, sumpe og skove. Så det kunne være spændende at sejle rundt her med en gummibåd. Man kan sejle rundt her med en gummibåd. Optage på video. Så det er så bare at flyve til Bangladesh og så købe så en gummibåd. Men det er nok bedst, at man sådan en gummibåd vejer 70 kilo, så det er nok lidt dyrt at tage med flyet. Det er så Indien det her. Så det er så Indien, så man kunne tage en, det er nok lidt nemmere at købe. Jeg tror ikke, sådan lige hvor man køber en gummibåd ned i Indien. Så jeg tror, det koster mange penge at få en gummibåd på 70 kilo med flyet. Til Indien, så skal man nok lige finde ud af, hvor man køber en gummibåd. I Calcutta, i Kolkata. Eller Calcutta. Calcutta, som jeg også skal læse om. Jeg har den åben her et eller andet sted. Men nu vil jeg ikke åbne mere. Jeg har Calcutta åben her et eller andet sted. Alle mine fly. Der har han åben. Kolkata. Også bliver kaldt Calcutta. Calcutta, der har lige åben der. Det var meget godt ramt, ud af når jeg har 250 åben. Man kan købe en gummibåd der i Calcutta. Kan man søge på Calcutta and rubber boats. Man ser, man kan finde. Så kan man sejle på de der flåde. Så nu ved jeg ikke, hvad den flod, der hedder. Der er en anden flod, der går igennem Calcutta her. Den havde jeg
Hyggelyk, Lester, Huk, Huk, Hyggelyk, Huk, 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 Lyk, H, O, O, G, H, H, Lyk, Huk, Lyk, Huk, Lyk, Huk, Lyk, River, eller Huk, Lyk. Så, men det kan man finde ud af, når jeg læser om Calcutta, så kan jeg fortælle dig, hvordan flodet hedder her. Så jeg kan ikke læse det, for det står på højkant. Nej, nu står det, du kan bedre, det står Hok, H-O-G, Huk, Hukly, Hukly, River, står der. Så kan jeg simpelthen sejle en tur på Hukly River. Men altså, vi kan også tage ind til København og drikke nogle kolde fadøl. Og kigge på nogle damer på Islands Brygge og sådan noget. Måske ikke bedre det at gøre det, tror jeg. Og spise en burger. Man kan også bare droppe fadet. Man kan også bare drikke noget kold cola. Og spise lækker burger. Kigge på nogle unge kvinder. I stedet for at ligge og sejle rundt eller en gummibåd. Optag på video. Vi ved ikke, hvordan flod hedder. Så, men der kan man købe en gummibåd der, så kan man tage en taxa. Kan man tage en taxa til et andet sted der. Eller en by der, man kommer ind i det der flodsystem. Man kan tage en taxa til, til den her by der. Der er en bilfærge her, kan man tage en taxa hertil. Og pumpe sin gummibåd op her, tage en taxa hertil. Og pumpe gummibåden op her. Og så bare derudad der. Du skal også problemer. Du skal have noget vand med os. Du skal også have vand og benzin og sådan noget. Hvor køber man lige sådan noget der? Så er det nok bedre det at tage ind til København, tror jeg. Du skal sejle rundt i en gummibåd ind i København. Så med de der, du kan godt se, der om 50 år, så er der ikke sådan rigtig så meget vand tilbage her. Fordi det der, så er det så smeltet. De der gletsjer fra Himalaya er jo smeltet om, altså, om 25 år er det jo 2050. Nej, så snakker vi om 2075. Så er der nok meget vand, der mangler. Det vil blive en total katastrofe. Det bliver en katastrofe for de fattige. 100 millioner fattige. Så om det er simpelthen, så det er simpelthen så stort. Jeg tror, vi er midt i Indien der. Så de der klimaforandringer i Indien kommer altså til at være en katastrofe for dem, jo, fordi det er jo hundredvis af millioner fattige mennesker. Når fødevarepriserne stiger, så pludselig bliver varmere, og de skal have penge til aircondition, og der bliver mangel på vand. Vandet bliver så måske 10-dobler prisen. Vand er allerede dyrt forvejen. Og så prisen på vand kan blive 10-dobler de næste 50 år. Altså man kan ikke leve uden vand. Man skal drikke vand hver dag. Så vand kommer til at måske koste, ligesom benzin kommer til at koste 15 kroner liter eller sådan. Så måske 5 liter vand om dagen koster måske 50 kroner om dagen. På at købe 5 liter vand til at drikke. Så det bliver måske ikke i Danmark, men det bliver det jo et kæmpe problem på de der lande, fordi der er jo så deres indbyggertal er jo vokset endnu mere de næste 50 år. Er der endnu flere, så er flere hundrede millioner mennesker mere her. Så der bor jo